3 på Richterskalaen har ramt Colorado i USA, tæt ved grænsen til Mexico. Og det er det kraftigste jordskælv i Colorado siden 1973. Indtil videre er der ingen meldinger om tilskadekomne, lyder det. Og endnu et telegram. Det tyrkiske militær siger ifølge nyhedsbyrået AP, at det har slået omkring 100 kurdiske oprørere ihjel i en luftkampagne i det nordlige Irak. Luftkampagnen har stået på i knap en uge. Sexsagen mod Struskaren smule.